her, det er en begynder trækbasun video. Og inden vi begynder med den lækre her trækbasunen, så skal vi lige prøve at se, om vi kan få lyd på mundstykket. Så tag mundstykket og spil efter mig. Det må gerne være uden ansats. Bare prøv at se, om du kan puste luft igennem og få læberne til at vibrere. Prøv at se, om du kan få lyd. Ja. Og næste skridt er jo så at se, om du kan ramme den samme tone, som jeg tager her. Husk at tage en god vejrtrækning. Værsgo. Og så prøv at se, om hvis det er svært at holde tonen stabil, så prøv bare at gøre sådan her. Bare find en tone, og så lad den falde og vibrere hele vejen ned. Ja, og så prøv at gøre den anden vej. Og så prøver vi at se, om du kan ramme den her tone her. Prøv at ramme den næste. Og det er vigtigt, at man får en ordentlig vejrtrækning inden, så også den øverste del af lungerne bliver udvidet. Prøv at ramme den her. Og i næste video begynder vi med den her.